Og i denne her dejlige smukke video skal vi lave en haul. Og det er et shopping haul. Et meget mini haul. Ja, ja. Men i hvert fald, vi vil nok bare gå i gang. Det er altså lidt for langt. Okay, første butik vi var i Fona. Skal jeg lige se, hvad smukt det er. Og i denne butik, der købte vi en film, fordi der skal vi lige se senere i dag. Og den hedder, hvad hedder den? Jeg vil sige, hvad den hedder. Spring Breakers. Ja. Og den skal vi så se, fordi at det var lyst til. Ja. Så ja, den kostede 50 kroner. Ja. Og så, ja, vi var også i Føtex, hvor vi købte til vores video. Og hvis I gerne vil vide det, så har jeg købt Topstar eller nej, den hedder. Ja. Jeg tror du købte det mix. Jeg tænkte, og så købte jeg det her Matador lort mix ting. Ja. Og i den sidste butik, ja, vi ved til mig. Der var vi i Topstar. I Sparks. Vil du starte? Ja. Og så købte jeg den her bluse. TikTok, tror jeg det hedder. Ja. Hvor der står Lost in a Dream. Og den kostede simpelthen 150 kroner. Ja, og så mange penge havde jeg sgu heller ikke på mit kort, fordi jeg har brugt mine lønpenge derovre. Så købte jeg bare en lille ting fra Elf, og det var bare en blush, fordi at den blush og morgen, så jeg har lige nu, der er blushen der fuldstændig rigtig. Og den hedder Pink Passion. Og hvis I rigtig gerne ser farven, så kan I åbne den. Unboxer den for første gang. Ja. Og den er sådan mega nude og lille. Jo, wow, sådan her. Et lille sæt. Oh my god, hvor den smuk, var. Ja, det er lidt svært, der er ikke så god lys nu. Der ser i hvert fald sådan der ud. Så det er bare super smukt. Ja, og der er et spejl. Yeah. Det var sådan det, vi havde købt. Ja, så vi skal til at se film. Så, så ja. Men så hej. og husk at kommentere. Like, kommentere, abonner. Ja, hej.